næse er enorm, og jeg er stolt af dens form. Den er så ganske kolossal, så hjertegribende total. Den rager op til 3. sal, og hvis det bare var det. Den tuder som et hornsignal og sejler som en kæmpe val og henter international beundring og succes. En lidt bizarre cigar, hvor herre lagde sin kærlighed i det her eksemplar. Hvad siger Cyrano? Han siger som han plejer. Han siger vel en masse nejer. Nej, siger Cyrano. I nikker og nejer. Jeg står som jeg altid plejer. Nej, siger Cyrano. Han er sig selv. Han er rebel som friheden selv. Han er i sit hus, frihed som en bil. Ingen kunde skal få lov at gå forbi. Kender for de små, rige for sig kaj. Sjælelse og følelse på livets vej. Alles kammerat for mange år. Alle skal i mundt og glad. Men pas på jeres glas og tasser. Jeg får jer blanket af. Hvem jeg